Vi har her lavet et regneark fra Holland med værdier for 2010, hvor vi ser, at vi har et skattetryk på 0,39. Forbrugskvoten er på forbrugskvoten med symbolet C er på 0,89, og importkvoten M er på 0,69. Her har vi så haft efterspørgselen til at være et, på 10, fordi at vi antager, at regeringen vil øge det offentlige forbrug med cirka 10 milliarder i det her eksempel. Og til det er vi nået til multiplikatoreffekten 0,87. Og hernede kan vi se vores runder. Hvor vi har startet ud med at, selvfølgelig er det efterspørgselsforøgelsen, der starter ud. Så kan vi se, at ved at tage skattetrykket og gange det med vores øget indlandsproduktion, så får vi resultatet her for skattebetalinger. Og det, så trækker vi selvfølgelig fra øget indlandsproduktion og skattebetalinger, det trækker fra, så vi får disponibel indkomst. Så har vi vores øget privatforbrug, som er forbrugskvoten gange vores øget disponibel indkomst. Så har vi øget import, som er selvfølgelig importkvoten gange vores øget indlandsproduktion. Det giver så dermed en ny øget indlandsproduktion, så man kan se, hvordan det er beregnet. Ja, og så man kan se, så er det ikke positive tal, vi har i vores runder, og den samlede effekt er heller ikke så stor. Det skyldes den store importkvote, som vi vil demonstrere her. Så kan vi for eksempel sætte den ned til 0,4, og så vil vi få helt andre tal. Ja, helt andre tal, som er noget positivt og noget højere. Det vil altså sige, at vi kan sige for Hollands importkvote, den gør, at multiplikatoren ikke bliver så stor, som den måske kunne gøre ved en lavere importkvote. Yes. Ja, ligeledes skal vi ændre på nogle af de andre tal, grundet de her dollartegn, som gør, at cellerne ændres efter, hvad vi ændrer op i vores tre værdier T, C eller M. Hvorefter multiplikatoreffekten den findes ved at dividere den samlede effekt, vi får fra den øgede indlandske import, den dividerer vi så med efterspørgselsforøgelsen. Ja.